hvordan er stemningen i København? Skal vi have fri has? Det siger 20 mennesker, der er high as kites. Jeg ved det ikke. Personligt ved jeg det ikke, men ligesom 30% af alle danskere, så har jeg i år prøvet at lave lidt research, og det var rigtig sjovt. Men jeg forstår bare ikke nogen af argumenterne mod has. Eksempelvis folk, der siger, at man skal ikke ryge has, fordi du bliver dum af det. Det er ikke min erfaring. Det er da efter en joint, man ender med at sidde 4 timer og se DR2. Og lære alt om amerikansk udenrigspolitik og bordtennis. Hvor man bliver da dum af at drikke alkohol. Det er der, hvor man ender med at stå med solbriller på inden for at slå søm i sådan en træstup, mens man hører Avicii med Levels. Hvor jeg har jo stået helt fuld med alt mit tøj på, med en drink i hånden i en swimmingpool. Med en skraldespand på hovedet og stadig tænkt, det er perfekt. Så er der også folk, der siger sådan, nej, du skal ikke ryge has, fordi det fører til hårdere stoffer. Ah, det fører til toast. Virkelig mange toast, faktisk. Og man kan slet ikke overskue at gå ud og samle heroin på det tidspunkt. Samle heroin. Det lyder som om, jeg er med i Super Mario Brothers. Hey, der var det. Jeg fandt ud af, det der er dårligt ved has, det er, at man bliver paranoid af det. Det er det farlige, og det fandt jeg ud af, fordi jeg prøvede at ryge en joint, og så fik jeg virkelig meget lyst til toast. Så skulle jeg ned og købe toast i mit lokale supermarked. Og så lige pludselig så bliver jeg paranoid, fordi der sidder en pige i kassen. Og så kan jeg ikke lide, at hun skal se, at jeg skal købe ind til toast. Så synes jeg, det er pinligt. Når man står med det der helt hvide lyse brød og det der østtyske ost, hvor hver skive, den skal pakkes op. Men så er det jo godt, man lige kan købe en broccoli lige og lægge ved. Og så laver jeg dem jo. Jeg tror, det værste, jeg har prøvet, det er, at jeg har prøvet at have haft et skænderi, mens jeg har været skæv. Det er det mest skræmmende, jeg nogensinde har prøvet i hele mit liv. Og situationen er, det var, at jeg var i et parforhold, hvor der var enormt meget jalousi. Det er det værste. Der var så meget jalousi, man skulle passe på, hvilken cola man købte. Som efter der var kommet navn på. Hvem er Anna? Så er der mega drama, og sådan, jeg flytter ud af døren, du ser mig aldrig mere. Drama. Og jeg tænkte, fuck, sat mig ind i sofaen, røg en halv joint, lige da den begynder at virke, kommer hun tilbage, og vi skændes videre. Det er det mest skræmmende, jeg har prøvet i mit liv. Bare sidde over for en kvinde, der bare står, bla, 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 og vi sidder og bare tænker, det er første gang, alt hvad du siger, giver mening. Så jeg er single, og